Hej guys, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg føler, at det er 100 år siden, jeg sidst har siddet ned og filmet, og det er det jo sådan set også. Det må være lidt over en måned siden, eller sådan noget, fordi jeg bare har vlogget her på det sidste. Men i dag, så har jeg et haul at dele med jer, og jeg er virkelig spændt på det her, fordi jeg shoppede en hel masse, da jeg var afsted i Paris. Jeg har kun én vlog op fra den tur på nuværende tidspunkt, og den vil være linket på skærmen nu, men resten af vloggen skal nok komme op. Jeg shoppede en hel masse lækre ting, og jeg har sådan prøvet at skifte lidt ud i min garderobe med fokus på nogle lidt lækre basisting af lidt højere kvalitet frem for fast fashion. Og jeg har sgu fået det lidt, nærmest lidt dårligt med mig selv, fordi jeg køber rigtig, rigtig meget tøj, og jeg køber ofte sådan high street trend tøj, som jeg hurtigt bliver træt af, og som bliver vasket et par gange, og så er det simpelthen for grimt at se på, til man sådan rigtig kan gå i det. Så jeg tænkte, at jeg ville prøve at investere nogle lidt lækre ting. De koster så lidt mere, men til gengæld så holder de forhåbentlig også længere, sådan, så man ikke den der brug og smide væk ting, vil jeg gerne en lille smule væk fra. Så det er det, jeg har forsøgt at starte på den her tur. Så jeg har rigtig mange gode ting. Og de er alle sammen sådan lidt mere office appropriate, fordi jeg starter hos Matas her på mandag. Det er om 2 dage, når jeg filmer den her video. Så jeg har prøvet at købe nogle ting, som kan bruges der. Og så har jeg shoppet på The Outnet, og så har jeg nogle fine smykker at vise jer. Men skal vi ikke starte med de ting, jeg har købt i Paris? Og ja, som sagt, så det der med at købe lidt ting af lidt bedre kvalitet, det er jo lidt en proces, fordi jeg har sgu ikke råd til at skifte hele min garderobe ud på én gang. Så faktisk så har jeg også købt nogle rimelig prisvenlige ting fra Galerie Lafayettes eget mærke. Det var der, vi var inde og shoppe, Sofie og jeg. Og det første, jeg købte, er sådan en skjorte med en fin kinakrave og en lille smule puff på ærmerne. Jeg tænkte, at den her ville være helt vild, en helt vild god basis ting at have. En pæn skjorte i sådan lidt anderledes snit end den klassiske, hvad hedder det, button down skjorte. Den eneste hvide skjorte, jeg har, den er efterhånden så ødelagt af deodorant, at jeg virkelig trængt til en ny. Så den ser sådan her ud. Skal vi ikke lige prøve den på en gang? Okay, her kan I se skjorten. Jeg synes, den er rigtig, rigtig fin. Den har den der kinekrav, som sagt, og så kan den knappes hele vejen op. Nu har jeg knappet den en lille smule ned. Det er very sexy and all, men jeg synes bare, at den er super, super fin. Jeg kan lige prøve at knappe en knap mere, så ser den sådan her ud. Jeg er ret vild med det der puffen her på ærmerne. Det er et super, super fint snit. Jeg er vældig glad for den. Det er en udbredt sommerskjorte, men jeg tænker, at det kunne være, at den sikkert også kan bruges til efteråret, uden man så får det for varmt, hvis man har den nede under noget andet, som en blæser. Det næste, jeg købte fra Galerie Lafayettes eget mærke, er de her mørkeblå bukser, sådan lidt chinos-agtige at se på. De er, ja, som sagt mørkeblå, og jeg gav 134 kroner for dem. Det var sindssygt billigt. Der var enormt meget udsalg, det var vi også sted, så det var ret heldigt. De er forholdsvis lave i taljen, så har de en enkelt lomme, som selvfølgelig er ubrugelig bagpå. Jeg ved ikke, hvad det er med kvindetøj. Vi må åbenbart ikke få lommer i skid. Det er forbeholdt mændene. Men heldigvis så er der 2 lommer her i siden, og de sidder forholdsvis stramt på lårene. Det kan også bare være, fordi jeg har store lår. Men så er de sådan lidt løsere for neden. Jeg kan ret godt lide snittet her, og synes, de ser ret cool ud, og tænker, at de kan både være rigtig fine til et par støvletter, men også til høje sko. Så skal vi også prøve dem på. Og her har vi så de blå bukser på. Jeg havde glemt, at de skal lukkes med sådan 3 knapper her i stedet for ned i lynlås. Det synes jeg faktisk er lidt irriterende, men hey, nu var det ikke så billigt, så det går nok alt sammen. Lommerne sidder fint her, og de sidder også fint bagpå. Jeg tror ikke, jeg har haft så lavtallede bukser på siden, hvad, 2007 eller sådan noget. Men jeg er ret vild med snittet alligevel. Som I kan se, så er de sådan lidt, jeg ved ikke, om I kan se her, lidt løsere her nede til. Den sidste ting, jeg købte fra det mærke, er jeg helt hooked på, og det er de her røde shorts. Jeg synes, de er så røvseje. Det er en høj taljemodel. De er forholdsvis korte. Der er lommer i siden, thank god for det. Der er ingen lommer bagpå, og jeg synes bare, at de er en åndssvagt fed farve. Super, super friske, meget sommerlige. Kunne være så pænt til skjorten der, til t-shirts, til tanktoppen. De går til rigtig, rigtig mange ting, de her. Og jeg synes, ja, som sagt, at de er rimelig friske og fine at se på. Kunne være fine til sneaks og ved som sådan espadrillers-agtige sko, og dem glæder mig helt vildt meget til at tage i brug. Jeg tror faktisk, jeg vil have dem på til middag i aften. Okay, nu har jeg fået shortsene på, og jeg er vild med dem. Jeg synes simpelthen, at de er så cool. Jeg er vild med, at de er så højtallet. Jeg kan mærke, at de er en lille smule små i livet. Jeg har lagt mig lidt ud, tror jeg, men i hvert fald så you get the drill. Jeg synes, de er super, super fine. Jeg kan godt lide, at der også er plads til et bælte. Lommerne er behagelige, og de sidder sådan rimelig fint. De er korte, ja, men jeg synes ikke, de er for korte. Jeg tænker ikke, at det er sådan nogen, der kravler for meget op, når man går. Det synes jeg er enormt ubehageligt. Det er jeg ikke så glad for. Jeg synes egentlig også, det er ret fint til den her skjorte. Bare sådan tucked down. Det er både, det er en lille smule mere festligt, men samtidig også vældig brugbart, synes jeg. Jeg gik en lille smule blæser amok på den her tur. Og den første blæser, jeg købte, er fra et mærke, der hedder Bershka.
Jeg kan ikke huske, hvem det var det. Jeg tror, det var min veninde Natalie, der fortalte mig, hun er enormt glad for det her brand. Så jeg skulle ind og tjekke det ud, og det er sådan åndssvagt billigt. Så der er vi virkelig ude i noget fast fashion. Men jeg synes egentlig, at den her blazer virker af rimelig god kvalitet. Den føles i hvert fald behagelig at røre ved. Den er pænt syet osv. Den ser sådan her ud. Den er hvid med sådan gråblå nålestriber. Meget, meget fin. Sådan lidt klassisk snittet. Jeg gav 30 euros for den. Det er været 230 kroner eller sådan noget. Og så har de, det ved jeg ikke om, og så har den sådan en opsmøg på ærmerne her. Og jeg tænkte, ja, igen en totalt klassisk sommerting, som kunne se virkelig lækkert ud i sådan en lidt mere professionel sammenhæng, men kan helt sikkert også bruge som sådan en leisure blazer. Okay, her ser vi blazeren på, så bortfra at der lige er et par skjorteærmer, der stikker ud indenunder. Det må være sådan, det er, men jeg synes bare, at den er super, super sej. Jeg vil faktisk også ret godt lide den til det her outfit, at det får et lidt maritimt look. Jeg synes bare, at den sidder rigtig, rigtig fint. Den går pænt langt ned bagpå og sidder bare, ja, enormt behageligt. Den er meget sommeragtig i det. Den har ikke nogen knapper her, så man kan ikke lukke den. Den skal være åben. Jeg tænker, at den her kan gå til alt. Og sommertøj, men helt sikkert også om vinteren, hvis man gerne sådan vil have et vinterhvidt outfit. Inden i Bershka, så købte jeg også det her super, super fine lille tørklæde med prikker. Det er sådan en... Faktisk farven er en lille smule svær at beskrive, næsten lidt rustagtig farve med hvide prikker, som jeg tænkte, man både kunne have i halsen eller i håret. Jeg elsker at bruge sådan nogle små tørklæder som detaljer og accessories. Jeg synes, det ser så fint ud. Man kan også sagtens binde den om hanken på en taske. Jeg har slet ikke brugt noget af det her endnu, fordi jeg har gemt det til at filme for jer, men i hvert fald så har jeg også købt det her. Blazer nummer 2, som jeg købte, var fra Zara, og den synes jeg er så, så fin, fordi jeg har slet ikke noget, der ligner. Den er rosa, som I kan se, den er fra Zara Basic, og det gode ved at shoppe Zara, når man er i Sydeuropa, det er, at det som regel er langt, langt billigere end at shoppe herhjemme. Det er halv pris, så hvis du alligevel skal til Sydeuropa og er rigtig glad for Zara, så vil jeg vente med at købe tingene, til du er dernede. Men jeg så den her blazer derinde, mens vi var inde lige at kigge rundt, og faldt simpelthen for den. Det er en lidt længere model, lidt løs. Den har også et opsmøg på ærmerne, og så har den sådan en fin, fin perledetalje her. Igen, tænker kunne være fint at bruge sådan i professionel sammenhæng, samtidig med, at den ikke er sådan, du ved, kedelig at se på. Der sker lidt noget på den her. Jeg synes, den er fin og feminin, og den glæder jeg mig også vildt meget til at tage i brug. Men skal vi ikke lige se, hvordan den sidder? Sådan her ser den lyserøde blazer ud på. Den er jo super, super cool igen. Jeg skal nok lige ignorere, at der piker et par ærmer ud, men jeg er ret vild med det faktisk til de mørkeblå bukser og en hvid skjorte. Det kan jeg vældig godt lide. Den ser sådan her ud fra siden igen. En blazer, der går forholdsvis langt ned bagpå. Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide også, når blazer er lidt mere vige i det, i stedet for at være sådan super figursyde. Gælder der heller ikke nogen knap her, så den her kan heller ikke lukkes. Den skal gås åben, men i min optik, så det her bare en fin og udpræget sommerblæser. Jeg synes godt nogle gange, at det kan se lidt sjovt ud at rende rundt i en sort blæser om sommeren. Så det her er simpelthen perfekt her i det varmere vejr, og jeg er vældig, vældig glad for den. Okay, den blæser, jeg er mest glad for, er også en lækre en af slagsen. Jeg har været på udkig efter en blæser af god kvalitet i lang tid. Og jeg shoppede rundt sådan lidt forskelligt i Galeri Lafayette, og jeg fandt den her fra Philippa K. Og der var 60% på, så det hjalp jo lidt på prisen heldigvis. Men jeg synes, den er så mega sej. Det er en lysere sort, hvis man kan sige det. Så den er næsten på grænsen til grå. Så ser den sådan her ud. Den har en lille smule skulderpude i, hvilket giver sådan lidt en power feel, synes jeg. Den har så til gengæld lange ærmer, så hvis man vil have opsmøg, så må man selv lave det. Og så er den sådan forholdsvis bred og oversized i det. Det er nok lidt svært at fornemme her, men jeg prøver den lige på, så I kan se, hvad jeg mener. Så har vi blæseren her, og som I kan se, så er det helt sikkert en oversized blæser. Det er en størrelse small, den jeg har på nu her. Men det kan til gengæld godt knappes foran, der er, så man kan lægge over, hvis man vil det. Det kunne også super sejt ud, tænkte jeg, til et par helt skinny jeans eller skinny bukser af anden art. Har en fin paslængde på ærmerne. Ser jeg igen også cool ud fra siden. Jeg kan godt lide, at den er sådan lidt bredere og lidt mere chunky i det. Om jeg vil gå med den til lige præcis det her tøj? Nej, det tror jeg ikke. Der ville vel noget, der var en lille smule mere sådan figursyde, men i andre sammenhænge, så kunne den være røv fed, og den føles så mega lækker. Philippa K. laver altså nogle ret legitte ting, og den her jeg har kigget på en blazer fra dem i mange år, og nu var den her der lige. Derudover er ting af sådan lidt lækre kvalitet, så shoppede jeg hos et mærke, der hed Claudie Pierlot, som ikke er noget, jeg kender. Det var også noget, der blev ført ind i Galeri Lafayette. Og det første, jeg købte, er den her nederdel, som er sådan rimelig voksen for mig, synes jeg. Men jeg synes samtidig, at den er super cool. Den er i mørkeblå, sådan lidt vævet, næsten... Ej, det er bomuld, men det føles... Det er ret tyk
bomuld. Og så har den sådan nogle fine blomsterdetaljer, som ligesom er broderet på her. Den er forholdsvis kort, den sidder godt til. Jeg synes, den er lidt sexet, men den er samtidig professionel, og jeg glæder mig rigtig meget til at stå og pitche kæmpe store idéer i den her nederdel. Jeg kan lige se det for mig. I hvert fald så synes jeg, den var super, super fin, og der fik jeg vist også 50% på den her. Ja, 50%, så slap også med en rimelig god pris for det, så det er jeg vældig glad for. Skal vi ikke lige prøve den på en gang? Okay, nederdelen ser ud således. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide den. Jeg synes, den har en behagelig længde. Den er kort, ja, men den er ikke sådan absurd kort, hvor når man bukker sig ned, så har alle frit udsyn til glæderne. Jeg synes, ja, at den sidder rigtig, rigtig fint. Det er en god pasform, og den har også en pæn længde bagpå, som I kan se her. Den føles rigtig, rigtig, rigtig lækker at have på, og meget, meget god kvalitet i stoffet. Fra samme mærke, så købte jeg også en top, og jeg har altså en thing for store sløjfer. Jeg elsker store sløjfer. Det er sådan en blonde t-shirt her med en stor sløjfe lige på brystpartiet, så det er jo meget heldigt, kan man sige. Så den er sådan forholdsvis see-through, og der er ikke nogen underbluse indenunder eller noget som helst. Så enten så kan man vælge at bruge den med en fin blonde BH, en nude BH, eller bruge en top indenunder, alt efter hvad man lyster. Den er forholdsvis høj i halsen, det ved jeg også, at det er jeg som regel ret glad for at gå i højhalsede ting. Og så er den sådan lidt mere loose fit. Jeg tænker, at den kunne se rigtig fin ud ned i højtandede jeans, eller i den nederdel der, som jeg viste jer før også. Så hvis I vil se den på, kommer der et klip her. Så har jeg blonde blusen her med den store sløjfe. I må undskylde, hvis I lige kan se detaljer. Jeg har en hvid og nude BH på indenunder. Det ved jeg godt ikke fungerer skide godt til den her, men jeg er ret vild med den her t-shirt. Jeg synes, den er super cool. Jeg er vild med den høje hals. Jeg er vild med sløjfen. Den er enormt behagelig at have på. Sidder ikke ubehagelig på nogen måde. Og så er det rigtig dejligt med noget blonde stof i den her hede. Jeg shoppede også lidt forskelligt undertøj, men det var bare sådan noget totalt basis noget i sort og nude og sådan nogle strapless behover, så det tænker jeg ikke, jeg vil vise jer. Til gengæld så kom jeg også til at shoppe lidt, da jeg så kom hjem igen. Jeg elsker The Outnet. Det er sådan en side, som er Net-A-Porter's outlet, så du kan få en masse designer ting til halv pris, og det er farligt. Det skal jeg bare være ærlig at sige. Jeg har shoppet derinde fra før, men de har så lanceret deres eget mærke, der hedder Iris and Ink. Og der var rigtig, rigtig, rigtig mange pæne ting. I mit øje faldt selvfølgelig på en kjole med en stor sløjfe. What do you know? Jeg kom til at binde den sådan lidt sjovt her, men man kan tage sløjfen af nemlig. Men det er i hvert fald en sort kjole, som har en V-udskæring. Så har den sådan lidt trompetagtige ærmer, i hvert fald nogle bredere ærmer. Og så er den, går den til lige over knæene, går jeg ud fra. Det er en super pæn kjole i sig selv. Men så kommer der det her velurbælte med, som er forholdsvis bredt her om bagpå, og så har det sådan lange snore, så man kan binde en stor sløjfe foran. Jeg glæder mig sindssygt meget til at tage den her i brug. Jeg har ikke prøvet den endnu, så det bliver en first impression, når jeg prøver den på for jer lige om lidt, og så må vi se, om jeg beholder den eller ej. Men jeg vil i hvert fald linke til den nede i beskrivelsesboksen. Jeg tror ikke, jeg har mulighed for at linke til de andre ting her, fordi jeg kunne ikke forestille mig, at de stadig er i butikkerne, når de har været på udsalg. Prøv at kigge efter det, men jeg kan ikke love noget. Men den her burde jeg i hvert fald godt kunne linke til i beskrivelsesboksen, hvis I er interesseret i at kigge på den for jer selv. Fordi det her brand har rigtig, rigtig, rigtig mange cute styles. Det er også sådan en lidt bedre kvalitet, og jeg synes heller ikke, at prisen var urimelig. Jeg gav lige omkring 900 kroner for den her kjole, og det synes jeg egentlig er fint nok for et stykke tøj i god kvalitet. Jeg er vild med den. Jeg har ikke lige bundet båndet om nu her, det gør jeg lige om 2 sekunder, men den sidder helt vildt godt. Den er sindssygt behagelig at have på. Jeg elsker de her ærmer. Jeg elsker, at den går lidt ned foran, men ikke for meget. Jeg elsker, at den er kort, men ikke for kort. Det er fandme et godt køb. Jeg er vild med pasformen på den her. Jeg har som sagt linket den ned i beskrivelsesboksen. Super, super cool. Og kan helt sikkert både bruges jer til hverdag, men også til finere lejligheder. Og så ser den sådan her ud med båndet i livet. Det gør ikke sådan den helt store forskel. Det gør den måske en smule sådan mere figursød at se på. Helt sikkert en fin detalje, og jeg er glad for, at det både kan bruges med og uden. Den her, den beholder jeg helt sikkert, jeg er vild med. Det sidste, jeg lige vil vise jer i det her haul, det er nogle smykker, og de er fra iDefine Jewelry. Det her, det er faktisk en kollektion, som de har lavet i samarbejde med min veninde Sandra. Hun har designet en række rigtig, rigtig, rigtig fine smykker, som er ude nu. Jeg skal nok linke til nogle forhandlere nede i beskrivelsesboksen, hvis det er. Men jeg har fået 3 par øreringe af hende, og jeg kunne vildt godt tænke mig nogle ringe og nogle armbånd også, fordi ja, det skal jeg næsten prøve at vise jer min favorit.
Det er, jeg sætter et close-up ind selvfølgelig, det er den her type smykker, som hun har lavet. De er meget simple alle sammen, meget fine, så man kan mixe og matche, som man har lyst med. Hun har lavet en række smykker, som har sådan nogle små sten i af forskellige farver. De får så vidt grøn, blå og lyserød, og jeg er ret vild med de lyserøde. Jeg har de små hoops her, man kunne som sagt godt tænke mig ringe og armbånd i samme stil også, fordi jeg synes, de er vanvittigt cute. Det her, det er mine favoritter. Derudover så havde hun også lagt to øreringe faktisk i samme stil i min goodie bag, som er sådan nogle, jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal beskrive dem andet, end det ligner hugtænder eller hjørnetænder, både i guld og i sølv. Begge to super, super søde, fine, almindelige hverdags øreringe, men min favorit, det er helt sikkert det første par, jeg viste jer her, som jeg godt kunne tænke mig lidt flere ting i. Jeg synes, det er mega sejt gået, Sandra. Well fucking done og well deserved. Hvis I har lyst til at tjekke ud, hvad hun ellers har lavet, så har jeg som sagt linket til tingene i beskrivelsesboksen. Det var alt, hvad jeg havde at dele med i dag. Jeg håber virkelig, I kunne lide videoen. Tusind tak, fordi I har set med. Husk at give den et like, hvis I kunne lide, hvad I så. Og så er det dejligt at sidde og tale til jer igen. 100 år siden, men I'm back, og jeg har ligesom fået holdt den sommerferie, jeg havde behov for, så nu kører vi hårdt på igen. Vi ses i min næste video. Hej!